Lasse er ved at lægge fliser i sin have. Jamen, der skal stabilgruset køres på nu her. Så det er lige ved at være klar, det stykke her i hvert fald. Så skal det bare lægges på og vibreres. Lasse fik sit grus samme dag, han bestilte. Det var sådan lidt impulsivt, jeg kom i gang i går med projektet. Og så ville jeg jo gerne have det her til weekenden. Og så ringede jeg i morges 7:15. Og så fik jeg at vide, det godt kunne lade sig gøre, at det kunne komme i dag, ikke? I carporten. Altså, der står op til 3 dage, ikke? Men så er det jo lækkert, at man kan få det så hurtigt. Jeg skulle ikke engang betale ekstra, så det var dejligt. Det aftippede læs grus ankom 4 timer efter, han bestilte. Så står det der. Så er det bare at komme i gang, ja. Bestil dit grus hos grusdirekte.dk og få det leveret lige til døren, over hækken, over hele Danmark.